Byg en Sri Lanka læggestol. Brug en spejderkniv. Lav en skabelon. Gå i gang nu. På Sri Lanka er der dejligt vejr. Man ligger og nyder solen, og sådan en stol besluttede jeg at lave hjemme i Danmark. Man skal bruge en spejderkniv. Man laver en skabelon, så man ved, hvordan den ender. Og så går man i gang med noget drivtømmer, eller hvad man har liggende. Når man har snittet stolperne til og lavet de forskellige indhak, så sætter man materialet frem. Man skal skynde sig at få det samlet, inden det falder sammen. Så begynder man at samle det, først det ene ben på den ene lægte, og så det andet ben på den anden lægte. Nu er vi i gang med samlemateriale. Når man har brugt et par minutter til at samle det, ser man, om tingene passer sammen. Når de er samlet, sætter man hovedgæret på i en 45 graders vinkel. Nu ser grundridset ud til at være i orden. Så skal vi have beklædningen på, så man har noget at ligge på. Det sidste tilpasses. Og så er man klar til at nyde sit værk. Så venter vi bare på den gode sommer i Danmark. Som det fremgår af disse billeder, vil I se, hvor enkelt sådan en Sri Lanka-læggestol er opbygget. Har I lidt drivtømmer derhjemme, eller er I på en øde ø? Ja, så er det ikke så svært. Bare gå i gang.